Velkommen her på Adventist.dk til vores lille julehilsen. Den anden dag, da jeg var i København med min familie for at se julepynten i gaderne og butikkerne, kørte vi langs Strandvejen. Og gentagne gange så vi biler med blå nummerplader. Og de er jo næsten mere interessante end selve julepynten. Der er ingen grænser for alle de pyntegenstande, man lige nu kan købe, for at skabe den gode julestemning selvfølgelig. Små nips til at hænge på juletræet, til at stille i vindueskarmen. Det kan være grantræer, hjerter, stjerner, engle, krybespil, kors og bittesmå glorier. Læg dertil lidt stearinlys og duften af appelsin og gran, ja, så har du næsten den perfekte julestemning. Ja, det skulle lige være, at der mangler de brændte mandler. Vi har en vis evne til at hygge og skabe god stemning i december måned. Pludselig kommer vi i tanke om, at livet ikke kun handler om os selv, men vi får øjnene op for de andre og for den hjemløse, der står der med hus forbi, og han får lige en 20'er. Jeg sætter selv pris på julestemning, nyder det, holder meget af det, men undres på, hvorfor så mange allerede anden juledag har glemt, hvad julen handler om. Tænk, hvis vi hele året kunne være imødekommende, ekstra tålmodige, ekstra venlige og gavmilde. Som kristne er vi sat i denne verden som ambassadører for et bedre rige. Du er udstyret med eksklusive blå nummerplader, fordi du repræsenterer universets konge. Som adventister er vi kaldet til at forkynde Guds riges snart komme. Men allerede i dag kan vi vise, hvad Guds rige handler om. Guds rige gør en forskel i vores liv allerede i dag, og det lægger andre folk mærke til. Lad os tage julestemningen med ind i det nye år, og vælge at skilte med vores blå diplomatplader, og forkynde, at det bedre rige snart er på vej. Lad os igennem vores liv, vores måde at være på og tale på, udvise en taknemmelighed for den gave, Gud gav os i Jesus Kristus. Glædelig jul.